Altså, så kører vi. Det er Call of Duty. Så der er live webcam på. Fantastisk. Let's play some games. Det er skide godt. Jeg er skide frisk. Jeg har sovet hele natten. Stod op klokken 4. Kunne sgu ikke sove mere. Så jeg er ready for noget gaming. Skide godt. Jeg skal have noget lyd på her. Hvorfor er der ikke noget lyd? Aha, der var der også jo. Sådan. Rock'n'roll, brother. Det kunne jeg lige skulle sætte min iPad til, mens jeg lige kører det der. Det kan jeg lige nu. Sådan der. Roger, yes, sir. Except for Rabbit and his greatest hits of the Hindu Kush. It's good to go. Yeah, well, I'll take that over Preacher's hip hop any day. He might be the first guy I shoot. All right. Here we go. Is this your boy, mother? Negative. Tariq's in a safe house in town. These are his boys. It's good to go. They're giving us his location. Roger. Still, eyes open. Eyes open. Salamuna. Salam. Salamuna. Boy Bohigi Chimong Dal to you. Nah, Taliban design no Pashak Shambeulot. Ha, ha. Did you come here can uni post shari? Nah. Everything cool here, my man. Are we clear? Cigarette? Nah, manana. Bro. Bro. What up, bro? Budu, I have Tariq's location. Min iPad er sgu nede. Hvad kan vi så? Kan jeg ikke en skid, du? Vi kører. Every girl me to fade away. Så let's go to war. Skal jeg ikke stå på en sådan der. Hvad er det sådan her? Zaus. Move. Yes. Sorry. Sorry, brother. Way to keep your head, Fuya. Skide godt. Yeah, well that dude was a pound of trigger pressure away from losing his. Now that we're gonna maintain four cars back. Nå. That dude said Taliban. Skal der ryge for satan? Det er jo spændende. Jeg kan ikke til at følge med her. Hold you sure Tariq has the intel? Langley seems to think so. He knows something or else he wouldn't need all the security. Going left. Going left. Fuck. Lige op her. We got company. Hold on. Who the hell are these guys? Roof at 12 o'clock. One target. 11 o'clock up. Window. Two targets. Mother, we got a truck blocking us in on S6. okay. Vi tager den her. Abdul Akstul. Det er skide godt det her. I'm ready, son. Give me that weapon. Rabbit. I'm the rabbit. Ribby rabbit. Mother, this is Voodoo. Apollo's down, 2-4 on foot. Aye. Copy. 1-3 on foot also. We're good. Eyes open. We got shooters all over the place. Yes, sir. Mother, Voodoo, what's that? Yes, sir. 10 meters past the crash site. Second deck. Got a guy in the roof. We're gonna move soon. If we keep firing from here, might as well draw him a map to our position. Matt. Jack. Who the hell is Matt? Woohoo! Yes, sir. Falcon, it's 12 o'clock. Do you
de alle sammen der. Upsi! Kameraet, jeg kan godt lige... Det minder mig om Black Hawk Down, det her. Det er sådan lidt det scenarie. Super fedt spil. Plunking, welcome. Are you Danish? Just remember there is 13 seconds delay, so while I'm live, and I'm at war! Skide godt spil her. Alright, me. Yes. Secure the area, link up, and then we can think about him. Roger. Jeg styrer på det her, ikke? Du kan godt zoome lidt ind på mig, det der kamera. Du. Motherfucker! Det var sådan en slide. Hvad fanden er man laver slides her? Douchebag! Ej, ej, kapten. Roger. Hey, kick that shit in. On the door. Hvad sagde jeg? Mhm. Lige nu er det der. Kill the lights. Lights out, fuck. Yes. Go black. Oh, headshot! Yes, motherfucker. What up? What up, nigga? Oh, sorry. Det var ikke lige... Det var ikke lige meningen. Så... Sorry for det. Swag. I got the swag. Swaggity swag. Thing. Do your fucking thing, babe. Oh yeah. Mhm. You're going down, mister. Motherfuckers! It's war, son! People get killed! Sådan er det. Det er ikke noget, jeg sidder og har det dårligt over på nogen måde. Så... Tuk. Elite. Det er elite det her. Elite gaming. I'm
singing just my little song. Do da, do da. Hæftig svær at se. Og satan, havde jeg været 18 år, så havde jeg bare taget til Irak nu. Kæmpet for mit land. Eminent. Eminente. Eminent. Going down, mister. Mother, 2-4, right above that gun, upper deck. He's dug in deep. Not for long. Yes. Rabbit, move up. Yes, sir. I will. Voodoo. Move. Yeah, yeah. Holy shit. Sorry. Fuck you. I'm down. Save yourself. Rabbit, you okay? No. Think so. We don't need Tariq to tell us where the bad guys are. I think we know. Yeah, right fucking here. Get outside. We can cover you. Okay, Rabbit, we're moving. What the hell? What's up, brother? Game alive. Sådan er det. Der er tidligt. Der er ingen grund til at... Tak til nu. Dum, dum, dum. Prøv at se mit kamera, det følger med. Helt automatisk kamera, jeg gør sådan her. Clear. Come on, you can get up over here. Lækser, hva? No. Up you go. Thank you. Fuck. Tariq flip, mother. The house is gonna be a total setup. House, this whole town is a setup. Very nice. We're here, we're checking it out. Fresh bags and heads on a swivel. If Tariq's in there, we're taking him alive. Let's move. Er der bruger, er stadig på ferie, eller hvad? There it is. Move to cover. Stay out of the open. Check. Tootin, tootin. You are going down to San Francisco. Motherfucker! Man skal være lidt vild. Hvad så? Så bro, du er ikke stille jo. Giv mig et sign. Ah, okay, fedt. Er det godt? Må jeg bruge nogle penge? Copy that, let's go. Yes, sir. Rabbit, get the door. En draghule. Lyder fandme vildt. Voodoo, cover the door. Ja, absolut det. Shit. Tariq. If he flipped, he didn't do it by choice. Bruger der en drage, eller? Get down! Fuck you! Smoking. Don't stop smoking. Great. What now? Panther, mother. We're the location of Tariq. Say again, no Tariq. FN? You must.
see me on a Lambo. Camel snapback, Rambo. 500 horses, Django. Hvad så, Esborg Kjeld? Velkommen til kanalen. Kører det, håber du har en dejlig dag. Vi starter tidligt. Så ingen ko på isen. Drop down. Mother, Jimmy says they may have Tariq. Looks like a dozen dudes with guns and one prisoner. Let's hustle, Jess. Hvad så, Kjeld? Får du spillet noget gaming, eller er du stået helt af her? Mål for konen? Roof. On the right. Contact left. In the building. Two Jankos. Det er altid sjovt, Kjeld. Hvad er det? Hvad er det på den her kanal her? Det er humor, du. Humor og gaming. Wargaming. Hvad er det? Ja, Kjeld. Jamen, jeg spiller simpelthen Mell og Vogner. Det er en tribute, de har lavet til alle de her soldater, der var i krig i Irak og Taliban. Så det her spil, det følger ligesom den her historie, der er omkring hele den krig, faktisk. Faktisk ret sjovt. Men det er single player, så det er ikke noget for dig. Du gør ikke det der med værdig. Det er ikke så rart. Sorry, kid. Du kan lide det. Hvad, bro? Hvad med den dragehule der? Hvad var det for noget? Facebook kaldte Helix, det er min bror. Gasmand. Hvor er Mads, du? Lad os jeg spurgte, hvad er det med drageugen? Hvad er det lige? Bor der en drage eller noget? Hvordan foregår sådan en drage? Contact! Det er der! Jamen, det er også meget fedt. Det er jo okay. Det er fordi, jeg venter lige på, at der kommer nogle ordner her. Jeg kan spørge, at jeg ikke står og spiller multiplayer alene. Så. Jeg streamer det der spil. Der er ikke nogen der er ikke noget. Mother, buildings are secure. Move it out. Ja, ja. Roger, link up in the courtyard. Jeg spiller det her lidt, og så hopper jeg af, tror jeg. Det kan være, jeg streamer noget World of Warships senere her. Battlefield 1, det er super fedt spil, men nu kan jeg ikke trække det, som jeg kan. Desværre. Så jeg overvejer lidt at downloade Battlefield 3 inden spillet.
spiller jo mest Hvad er det? Du er altid med. En god dag. Kill the man. Status! Clear! Fuck, we're clear now. Hold igen, Lars. Rabbit, this way. Ammo. Any sign of Tariq? Negative. There's a lot of dead assholes. Building's clear. This way. Nudu, get the door. Get the door. Give me an ammo count. 5 mags, 7 grenades. Good to go. Alright, Tariq could be anywhere. We take him alive and we find out what's going on here. Got it? Check. Got it. Alive. I got a few questions I want him to answer. Let's go get him. Ba-ba-ba-ya. Contact right! Clear. Moving up. Det ligger det hele. Det ligger der ikke noget. Fik dig selv ud af. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Det er for småbær. Det er for småbær. Nej. Nu kommer katten sgu. Det skal den ikke. Den har lavet nok på ladet her. What do you think? That building looks secure. Eugene, you're guarding it. Something important. Mine Willy Warships? Yeah. No. Rabbit, you're with me. Mother, we got another door. Check. Stack up. Remember, Tariq's in there. Roger, stack up. Kick it in, Rabbit. Og crashen med et webcam, sgu. NEJ! Hvad skete der her? Så er vi tilbage. Hvad skete der her, man? Jeg har taget billeder, så som jeg kan se. Good job. Det lyder sgu nice. Men hvorfor hedder det en drage op, en dragehule? Det var det måske bare. Hvad er det her så? Panther, mother. Go, mother. Coming to you. Yes. Jeg siger okay, det gør jeg sgu ikke lige nu. Det er jeg sgu ikke lige. Jeg skal ikke lige på det. Mother, this is Panther. Rally point. What's your status? All's good. We have the PC with us. Roger that. Is there anything you need? Hvad siger til min stream? Er der god lyd og ordentlig lyd, og webcam fungerer, og der er ikke meget buffering, altså. Det bliver noget. Mahmoud. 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 This much one Nijad war ma te bayana mikayana sa. Just what the fuck was that back there? These guys could go get. I can't squat to run with. They have spies everywhere. If this weather door. They took everything and left. Man kan man svede. Man sidder og kigger på spiller for. Please. You must find them. Find them and kill them all. Bullshit. Why should we trust him? For all we know he set us up. Why should we trust you? Please.
I have a daughter. I want her to go to school. I want her to be a person. Have a life. Do you not understand? Okay. I understand. Where are the enemy? Shaikot. Shaikot. What's that? It's Pashto. It means Valley of the Kings. Shaikot. Where is it? There. How many? Many. 500 fighters. Or more. We're gonna need a bigger boat. Where's that? Incoming! Preacher, watch the line. Grab it. Eyes on the right. Hang on. Lost that with the Mother Panther. Contact Bossman on the AFO Freak for fast movement. Okay, I'll be doing. Roger, Panther. We have eyes on this warthog. Mother, what's the plan? Scrum to no-go. Get to the front gate any way you can. Kan du tykke selv, eller hvad? Du ikke streame i dag, kan så okay, der er lidt til morgenmaden her. Det hele er sveder, kan du se. Åh, ja. Det er fantastisk, ikke? Det er skidegodt. Havde jeg været 18 år, du, så havde jeg sgu... så havde jeg været... en tur på Irak. Men, da jeg var 18 år, der var jeg på en anden planet, så jeg blev simpelthen fritaget fra militæret, så... Men det gør jeg. Og der skulle gøre det for mig. Jo, tak. Det er sgu da været dejligt. Jeg har ikke sådan noget så meget, men... Sådan det. Og så sover du. Jo, jeg er lidt bevindet i dag. Mother, the ANA need help penetrating the gate. We'll
Get cast, the rain heavy. Roger that. Ja, det er pænt skæg, jeg har fået med her. Det er en gamerskæg. Lav katten ballade, mand. Neptune 1, boss man. Passing it out, L35. Over L35. Badekasse. L35, this is Neptune 1. Det er kun kast. Det er fordi jeg er creative, så jeg tror egentlig også, at titlen er... kommer katten. Jeg tror egentlig også, at titlen er... testing my webcam. Jeg spiller... Medal of Honor. Gammel spil. Single player. Så. Så det er ikke noget vigtigt. LV-35, Charlie Michael, same position. Marking target. Take out the vehicle. Roger, LV-35, challenge laser on approach. Terminate. LV-35, Delta Hotel. Vehicle eliminated. Nej. Roger, Neptune 1, go get it. Lop over. We're still taking indirect mortar fire here. Do you have eyes on those mortar crews? Did catch. Negative, Panther. Stand by. Roger. Target's 12. Nok sulten. Den er ude efter min høretid. Den er ved at lave et bagløb, kan jeg kende også. Men den ved jo ikke, at jeg kan se. Jeg har mange ind i lakken, det kunne ikke kende. Nå, velkommen til streamen. Hvad er sådan noget? Prøv at se mit webcam, det er så cool. Det kører med her. Det er luksus. Hvad skal du lave i dag, Pinky? Skal du streame? Skal du arbejde? Eller nej, det er jo stadig færdigt. Push! Yes, yes. Nå. Velkommen med. Tamaraka. Gamer du? Er du dansk? Engelsk? Spansk? Jeg kan lidt svensk. Det er det, det handler om. Jeg har simpelthen fået den fedeste lyd på min follower-knap. Så hvis der er lige en, der gider at trykke på den, så kunne det være cool. Men så kan jeg jo lige selv komme ind og boot den. Hvad fanden skal jeg her? Hvad skal jeg ikke? Tralalala. Hvis der er nogen ønsker til nogle sange, jeg skal synge, så kan I smide det i chatten. Så skal jeg gøre mit bedste. Ja, det er lige det. Men altså, der er jo metoder til den slags. Ja. Spand vand. Måske jeg går grænsen nu. B.I.J. Hvad ved jeg? Nok om det. Det ved jeg ikke skidt om. Giv ham noget vand, så bliver han glad. Alle mænd, de elsker vand. Vand er faktisk vejen til en mands hjerte. Ja, det. Det er, ikke, det er der ingen grund til. Oh, Alex. Så nu kan den ikke blive lavet igen. Nej, action! Jeg kører den på hard nu. Jeg er nødt til hard. Han er hardcore gamer. Du. Så jeg overvejer lidt at køre den på, køre sådan en stream. 48 timers, 48 timers stream, hvor jeg kun kører med pistol. Hard på pistol, med pistol. Og, nice work. Panther, all mortars eliminated. Roger. Jimmy's hearing some chatter about a Taliban counterattack from the east, but I'm seeing nothing. Ja, så trykker jeg bare på det. We're going to the tower. Roger that. Sådan der! Hahaha!
Kniv. Mormor, kan du tykke selv? Ja, hvis det er helt rent, så er jeg en lopper. Lopper. Hvor er det? Der kan godt være en landing. Det skal pisse. Samtidig er hårdt. Ja. Ja, ja. Der er om det. Gør pistolen ud. Så må de selv med. Det er jo elite. Det er jo simpelthen elite. Hold op med det der. Psst. Yes. That's right. Thank you for watching. Hvis vi har nogle internationale medlemmer, så I'm speaking English, Danish and a little bit of Swedish. So, can command. Oh, gee. Hej Lars, er du imponeret? All right. Be sure to take your quarters. Are you impressed? Are you entertained? Take hvad er det for en film fra? Du bruger det? Are you entertained? What? Are you entertained? Oh, I'm watching. Hvad er det for en film? Vi må lige smide til, hvis lige... Der er ikke nogen andre, der vil gøre det, tror jeg. Clear! Clear right! Clear left! Let's take the top side! Watch the corners! Det lyder skide hyggeligt, Pinky. Jeg har sgu ikke engang været på den blå på det, men det lyder ret interessant, faktisk. Jeg er ikke sikker på, at kæresten han står deroppe med god velvilje og godt humør, fordi at det er dig. Clear! En hyggelig dame, der er. Så jeg er sikker på rigtigt. Roger. They didn't make it. Let us know if you see anyone else. Check. Word is that the Taliban counterattack is happening. How close are you to the tower? Hang on, Panther. We're almost there. It's across the courtyard. Give us 15 mics. Guys! Come on. Channel switch. Nice stairwell full of can't see shit right here. Panther, we're moving out. Roger. We're clear. Stack up on the door downstairs. Vi skal da ryge. Vi har ikke røget. De her cigaretter, de ryger sig selv jo. Hvad er det? Vi skal også lige spille jo. Thank you for watching. Motherfuckers! Okay, det måske også lige vildt nok. Og jeg er på den måde. Vi skal skrue op på lyden. Der er fuldt skrue på det maskinkanon, eller hvad man kalder det. Jeg har sgu ikke forstået. Mange år har jeg spillet. Ja, mange år har jeg spillet. Ja. Altså, jeg har jo nok spillet 14-15 år. Jeg har spillet CS rigtig meget fra 1-3 til 1-7. Og skiftede jeg til Call of Duty. Jeg skal ikke spille det. Så skiftede jeg til Battlefield. Og jeg har så spillet 3, 4. En lille smule Battlefield 1. Og nu spiller jeg WoW. Så men det er mere for hyggens skyld. Jeg har spillet. Okay.
Så ja, mit bud det er en Pink and the Brain. Fik du ham der, den kære kæreste, op i seng, og den blev så stille. Preacher, get the door. Rolig, mand. Whoop, thank you, brother. Det er rigtigt. Nu må jeg til Danmark. Så. Det er en god idé, Pink. Så kan han forholde sig lidt til det. Det kan jeg godt. Ja, tak for det input. Fik jeg rigtig meget. Det koster mig lige en eksamen. Det der. Og en kæreste. Så det var ikke så heldigt. Men jeg blev nummer 1 i Danmark. Det er godt. Det er værd. Ja, det er jo sådan, man ser på det, synes jeg, fordi jeg blev nummer 1 i Danmark, jo, men det var også det. Jeg blev bandet for 60% af Danmarks server med Battlefield 3, fordi de mente sådan noget, jo. Så, de fleste, de skrev til mig, at jeg cheated og sådan noget, så det var det. Kæresten skrev om, at jeg skulle gå med eksamen, det kostede meget. Nej. Det er også derfor, jeg sidder og spiller single-player-spil. Jeg har svært ved at forholde mig til det her med at bare hygge. Det bliver hurtigt, at jeg skal være nummer 1. Det skal også være ret meget. Så jeg vælger spil, hvor jeg ikke skal være så meget på. Klasmængder. Den er ærlig sag. Sådan er det. Men det var da sørgeligt, at jeg mistede min kæreste. Det er med eksamen, der gik nok på ordentligt. Men det kan jeg ikke anbefale, så var jeg med eksamen. Du lyder som en god kæreste, Pia. Clear. There. Damn it! Mother, mother! Tell boss man we are inside the tower. Just the other haste place in there. Ah, keep bombing it. Roger that, mother. Better hurry. The Taliban is coming. Roger. Du lyder som en god kæreste. Status. Clear. Var det bedre? Så hyggeligt, når kæresten laver morgenmad til en.
dejligt. Nå, det er godt vildt. Sådan er det. Sådan skal det være. Velkommen til channel, til Tyk Trol. Jeg håber, du har haft en god dag, eller har en god dag. Dagen er jo kun lige startet jo. Så vi ligger ud med lidt Medal of Honor. Single player, hard. Så ja, vi kører. Spiller du nogle spil, Tyk Trol? Vi kan lige så godt tage hul på det jo. Mm. Eller er det bare for damernes skyld? De er cigaretter, de ryger kraften med sig selv, jo. Det er jo ikke til at holde ud, jo. What the cannon? Ja. Ej, det er også noget pjat, at lave på kameraet. Åh, nå. Vi ses. Tyk Trol. Hvor længe har I været sammen, Penge? Er du her stadig, bro? Kommer sgu lige en faktisk kolde reklame her. Ej, det må man ikke jo. Oh no. Det var ikke godt, det var ikke godt det der. Det tror jeg ikke, at Twitch... Der tror jeg sgu lige, at jeg får beskeder fra Twitch. Ja, det er i orden. Vi snakkes med. Tak fordi du kiggede med. Sådan er det, Benji. Det er sjovt, at det er ham, der kan huske det. Det plejer der ikke at være kvinden, der kan huske det. Det kunne også være, at jeg skulle få mig noget morgenmad. Hvad så? Hvad? Den fine tank forsvandt. Den fine tank, den forsvandt. Ej, det er sgu også lige meget, altså. Bare man har det godt, jo. Har det godt sammen, så går det sgu. I har ikke nogen unger, vel? Skal ikke have nogen unger? Nogle gamer-unger. Ah, Pinky. Er du imponeret her, du? Det er bomber og det hele, du. Det er for din skyld, det her. Buff! Ja. Nok om det. Buff. Der sidder sgu en i det tårnet og skyder på rundt. Så er lige skåret op nu. Så skyder jeg igen. Rush Goa, velkommen til the channel. Det er dansk, så jeg snakker dansk lige pt. Så hvis du er... If you are from another country in Denmark, then... tell me in chat, I will speak English instead of Danish. Det var ikke noget problem. Så... Så ved jeg sgu ikke, om det er tid til min mormor. Eller hvad det er. Det er en kæreste, der er mormor til mig. Hun er godt, så kunne hun lige køre til bageren. Til at bage.
Ah, for helvede. Hvad med ryggen? Er den kom til skade, eller hvad? I have General Flag on VTC, sir. Sir, we are in and operation. Tror jeg bedre klart. Hvis det skal med Post Danmark. What is that concerns you? Boys in Langley tell me that between 100 and 350 Al-Qaeda are preparing to fight to us. Not to mention the problem of high-value targets moving through the area. Oh, wow. Pike ryggen. Our hands are tight. Those numbers are incorrect, sir. Our intel shows the distance is much higher. Possibly that's like well, if that's the situation, it's even more vital to move now. We want boots on the ground in 24 hours. We have tier 1 and that's all. Teams starting into the valley now, sir. They've already provided us valuable intel on enemy positions in the surrounding mountains. And that's a start. But I want the 10th Motown, the Rangers, and the 187th in this fight ASAP. Sir, AFO will be able to identify and destroy enemy targets with airstrikes. Then we'll send in the troops to prevent any escape into Pakistan. Colonel, you're not hearing me. And I want to be very clear on this point. I am giving you 24 hours to get our forces into that valley. Oh, okay. 24 hours. Er det så ikke et hårdt arbejde, du har, når du sidder med som IT-supporter? Så luk mig ned. Where are we with the AFO teams? Wolfpack is expected to be in position within the hour. They're riding into the AO now. Riding? Yes, sir. Hold da kæft, du er jo en ren, du er sådan en cyborg. Terminator-stien. Det lyder hårdt, Binky. Okay. Fedt. Det er dejligt, at det ikke har konsekvenser for det med. Let's go to work, Deuce. We ready to roll? See you, brother. Tariq says we should be clear through Menjawar, but he said the Taliban are moving. Helix 85 er min bror, min lillebror. Mission is to get to OP Clementine. Han er på ferie. Looks like we got some squirrely terrain ahead, so eyes open. If something doesn't look right, I want to hear about it. Roger. Roger. Questions, gentlemen? Okay, let's rock and roll. Vegas and I are splitting off. Let's rock and roll. Roger. See you on the other side. Yes. Have a good one. Ja, det er positivt. Det er meget godt. That's pulling close. We're going left. So why don't you cover our movement for a while? Stay in it. Setting speed, guys. Maintain your interval. Okay. Det går lidt dårligt, men det er sjovt at se på. Ja, helt sikkert, Pinky. Jeg prøver også at lade med at ryge, jeg ryger sgu for meget. Det skal sgu ikke være. Det er styrt, mand. Tak skal du have, Spiegel. Det er jeg glad for, at du siger. Så jeg står pris på. Okay, tak, Kjell. Yeah. Det er jeg glad. Ja, det er pressen, når man sidder på kameraet, synes jeg. Hvad er det ondt? Nye søde, hvem er det? Jamen, jeg har faktisk en der cigaret. Jeg synes, det krasser ikke i halsen nu. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, det jeg siger nu. Jeg har prøvet. Og det virker faktisk også okay. Altså det tager, jeg kan godt lade være med at ryge. Men der går en 3-4 dage, så begynder jeg at savne det der, hvor det river. Ja. Sådan det. Jeg ved faktisk, jeg tror faktisk, jeg har den lige her. Det er det ikke. Lad os den her. Hvad er den rigtige? Hvad er det rigtige for en? Jeg har en E-Go, sådan en der, man hælder sådan noget væske i, og så kører det.
to the tower. There's guys on the tower. Firkantet? Nej, den er rund. You and Vegas are clear. Roger. Firkantet? V, let's find a way inside the compound. Follow me. Jeg købte den, jeg kan synge en sang, hvis det er det, I lyster. Pinky, hvad er det for en firkant der egentlig, siger du? Jeg tror ikke, du må smide links. Jeg ved faktisk ikke. Lad os så skrive, hvis du har et link, selvfølgelig. Hvis du har lyst til at smide link, så kan du bare lige lave fjerne www, eller hvad. Så du bare skriver allan.dk, for eksempel. Hvis det giver mening. Undskyld, jeg sidder lige og skriver med min kære kæreste. Hej, du siger. Eller pige, er det jo. Okay, fedt, Plinny. Altså, det skal ikke være sådan, så det skal være et problem, jo. Okay, Kjell. Det jamen, jeg ved det godt. Jeg har simpelthen ikke nogen undskyldninger for at blive ved med at ryge, fordi jeg er sådan en type, der tænker meget om tingene. Og jeg tænkte så det her, hvorfor ryger du, Allan? Og hvorfor ryger jeg? Det kunne jeg ikke svare på. Nå, okay, så begynder jeg sådan at søge andre, når jeg står med ryger. Hvorfor ryger I? Pinky. Det var ikke god. Sådan der, ja. Skide godt. Nej, det må du slet ikke. Men okay, jeg kan se det her, så det er fint nok. Clear. Dusty, Deuce, continue on your route. You have to go through the mentor. Respect company. Nåååh. Min slap butt. Nej, så folk de siger jo, de ryger jo, fordi så slapper de af, og nogen der bliver stresset. Det er simpelthen bare, det kan jeg bare ikke. Det er ikke nogen undskyldning for mig, der. Så jeg har ikke nogen undskyldninger for at blive med ryge. Det er lige direkte penge ved vinduet, og helbredet ved vinduet. Så. Men det er super, jeg skal nok prøve at kigge på det der. Og den virker. Ryger du på den, eller bruger du den, eller hvad? Okay. Ja, det er det, vi søger jo. Gerne gør det lort. Velkommen bager, 90. Giv den gas. Okay. Virker det for ham så, eller hvad? Godmorgen bager, håber du har en god dag. Velkommen til streamen. Nu har jeg ikke lige været inde på linket, men sparer man? Hvor meget sparer man på det? Det er det, der kæmper.
Så hvis ikke man kan se toppen af mig her. Der. Og lige zoom lidt ind. Nå, hold da. Hvad er jeg så? Det er godt. Velkommen til Joyen Challenge. Okay. Kan man så vælge hvad hedder det? Nikotin styrke og sådan noget. Fordi det jeg har på min, der han sagde til mig, at man kunne ikke købe nikotinvæske i Danmark med eller ja, væske med nikotin i Danmark. Det sagde han til mig, det er en dampershop der. Okay, 5 minutter. Okay, så der er meget at spare. Det er da okay. Switch over to thermal and you can see his feet. Nej. Hvad så, lille ven? Ligger du bare der og fiser husleje? See you later, bear. Settle down, D. Exhale. Good kill. Shit. Okay. Eyes on the tower. He's moving at a good clip. Yeah, I know. Roger. Jamen, det vil jeg prøve. Okay. Deuce, the tower. Goodbye. Smash. No chicken left on that bone. See you later, bye-bye. Double D, back it up. We have eyes on the trucks. Deuce, let's move. Dusty, you're gonna run right into the menjuar. It looks like they're making a pit stop. Continue to Clementine. Nice. We get spotted and we're going hard, Panther. Roger that. Keep it quiet as long as you can. We don't want to compromise. Nå, jeg ved også, at han har mormor nu. Du gør mig helt sulten, Bingo. Wrong foot from here. Det er din skyld. Det er din skyld, du ødelægger min stream. Dino, welcome to the channel. I'm speaking Danish, so if you are from another country, tell me in the chat and I will speak English. You're welcome to join the chat if you want. Kære Pinky, du bliver snart bandet. Ja, jeg kan godt se det. Det er det der pornhub.com / 2 girls and a cup. Ej, det bliver... Undskyld, Pinky, jeg triller dig. Jamen, jeg kan da ikke bare... Jeg kan jo ikke styre min bot lige pt. Jeg driller. Sorry, det er overhovedet ikke sådan her. Det er slet ikke sådan en channel her. Det er undskyld. Men min boss skal hoppe ud af spillet for at lige at justere. Men jeg kan godt se de der... Og på grund af ikke banner dig, så ombanner dig selvfølgelig. Det er Nufi. Are you gaming? Tak for det, Pinky. Dejligt. Jeg skal nok tjekke det ud. Jeg skal også nok købe det. Så nu har du, du har simpelthen, vis. Ja, det er rigtigt. Det var ret. Du har helt ret. Vos, jeg går ud fra, at du snakker om World of Warships. Det ved jeg faktisk ikke senere. Jeg vil spille det her, men det var ikke sådan, før jeg skal have aften. Eller aften, så om området, så. Ja. Ja, ja, for dyrt, dyrt. Altså. Man kan vel få sådan nogle pakker. Jeg tror, jeg gav 250 for den anden, altså. Det er okay. Man skal også i gang, det koster lidt.
Men det er jo hurtigt sparet hjem igen, hvis man... Welcome to the channel, Yuktaxpist. I'm speaking Danish, so if you are from another country, then you can tell me in the chat and I will speak English instead. Det var det Wolves Warships, det ved jeg ikke, på et eller andet tidspunkt. Senere i dag måske. See you later, Dino. Men hvis han bruger 500 kroner om måneden, ikke? Jeg ryger for sikkert for 1000, så hvis det koster, er jo hurtigt sparet hjem. Ja, hvis vi ses, Pinky. Tak fordi du har kigget med. Tak for input. Jeg vil bare spise mig noget morgen. Ja, lige måde. En læge mad. Bummelum. Altid slår to gange. Altid. Kommer du på senere, Pinky, eller hvad? Bodos.